Det har været en rigtig sjov dag i dag. Nu skal I bare høre. Nå ja, jeg hedder Grete. Det startede med, at jeg skulle til lægen her til morgen. Goddag, Grete. Min læge er rigtig sød. Han skulle måle mit blodtryk. Så får jeg en manchet på armen. Det er en slags bånd, der bliver pustet op. Så kan lægen måle mit blodtryk. Det trykker så sjovt på armen. Han siger, at mit blodtryk er fint. Men jeg tager jo også piller. For egentlig har jeg for højt blodtryk. Bagefter tager jeg ud på værkstedet. Hej Grete, nu skal du se, hvad jeg har fundet. Jeg har fundet nogle gamle. Sandra siger, hun har fundet et gammelt og et nyt billede af mig. Jeg kunne næsten ikke tro, det var mig. Dengang vejede jeg 29 kilo for meget. Og så smiler jeg på billedet. Det forstår jeg ikke. For jeg var jo ikke glad. Jeg var ked af det, fordi jeg var tyk. Det var min læge, der sagde til mig, at hvis jeg havde lyst til at blive gammel, så skulle jeg tabe mig. Jeg var til sundhedstjek, og så sagde lægen, at jeg havde forhøjet blodtryk. Jeg kunne ikke selv mærke noget, men forhøjet blodtryk er farligt for mit hjerte. Derfor skal jeg spise piller. Jeg troede kun, det var gamle mennesker som min mormor, der skulle spise piller. Du har tabt 29 kilo. Hvor mange kilo? Ja, det er rigtig mange. Nu har jeg tabt mig, men jeg skal stadig spise piller, fordi mit hjerte ikke har det godt. Og nu fortæller jeg til alle, at de skal gå til lægen og få målt deres blodtryk.